denne her aktion fra Ankersen og Kvist. Og så kommer muligheden der, for der er strafspark igen. Begået mod Emil Larsen. Ja, det er jo små fikse ting, og det er måske svært for malteserne at undgå det her. Duncan slider slæberne og bliver hævet i trøjen. Ja, og så kommer Emil Larsen. Jeg tror, der er mere straffe første gang end anden gang på Emil Larsen. Vi får kun et. Det var samlet sammen over 2 aktioner. Og så skal der lige snakkes. Der vil altid blive noget diskussioner. Der vil blive advarsel til Akers, som vi så det her. Akker mod Australien, mod Bulgarien, mod Armenien og mod Malta. Det er hans 4 seneste. Og nu går han op og bliver forhåbentlig topscorer for Danmark i den her VM-kvalifikation. Ja. Så står der 4-0. 2 ud for Daniel Akker. I hans landskamp nummer 60, han kunne have haft langt flere, men har virkelig været igennem skadesperioder. Senest med en fibersprængning i maveregionen og store problemer med en diskusprolaps, som ikke har ville